at Jesus plejede jo at sige, at Guds himmerige er iblandt jer. Og han talte jo oprindeligt aramæisk. Og hvis man forstår aramæisk, det gør jeg ikke, men jeg har læst noget af nogen, der gør, som ligesom er vokset op i den kultur, som stadigvæk taler aramæisk. Og ved I, hvad Guds himmerige i virkeligheden betyder på aramæisk? Det betyder det højeste guddommelige nærvær. Så det er i virkeligheden ånd. Det er i virkeligheden en bevidsthedskvalitet. Det er det vi, som vi oplever, når vi er allermest åbne, når vi har lænet os allerdybest ind i det mest velmenende sted. Så det vil sige, det som Jesus i virkeligheden talte om, var ikke himmerige et andet sted. Altså ikke om himlen et eller andet sted deroppe. Men han talte om det, hvis man skal tro dem, der forstod det sprog, han oprindeligt talte. Så når han talte om himlen, om at vi kunne komme i himlen, så var det ikke først noget, der skete, når vi døde, men en allesteds nærværende bevidsthedskvalitet eller nærværskvalitet, kærlig, universel kærlighedskvalitet, som er her nu. Lige nu. Himlen, det vil sige, det guddommelige nærvær, er iblandt os. Det vil sige, vi kan til enhver tid komme i himlen. Og det synes jeg er væsentligt mere interessant end at vente til vi dør, fordi vi ved ikke med garanti, vel, altså selvom nogen kan huske noget, der kunne være tidligere inkarnationer, og det vil jeg lade være op til folk selv. Jeg er ikke teologisk eller filosofisk i min spiritualitet. Jeg er praktiker. Og det vil sige, jeg udtaler mig kun om ting, som jeg selv har en erfaring med. Og i og med, at jeg har meget vage erindringer om noget, der minder om reinkarnation, eller i og med, at jeg ikke kan huske, om jeg har været i et eller andet party, som ligger sådan i et ret højt niveau, Så er det lidt svært for mig at sige noget om. Altså jeg, selv når jeg bruger teori eller refererer til buddhisme eller kristendom eller sufisme eller noget andet, så refererer jeg typisk kun til noget, jeg selv har en erfaring med. Fordi jeg synes, der er teorier nok. Jeg synes, der er teologier og filosofier nok, som vi kan slås om og være uenige om og diskutere med hinanden. Så jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige om det der med, når vi dør. Altså jeg ved, at buddhisterne, de tibetanske buddhister, har en, siger de, en erfaring med, at det man på en måde optjener igennem en spirituel livspraksis, altså lad os nu sige, at man får udviklet en høj grad af medfølelse, eller man får udviklet en høj grad af næstekærlighed, eller man får udviklet en høj grad af glæde, eller indre frihed, eller harmoni, eller fred, eller noget af den stil, som jo er forskellige facetter eller aspekter af det guddommelige nærvær, eller af væren, af ånd, som sådan. Det de så siger, det er ikke spildt. De går jo ind for inkarnation, reinkarnation. De siger, vi bliver født igen. Og så siger de, jamen egoet, det falder væk. Vi holder selvfølgelig op med ego, når vi dør. Der er ikke nogen til ego. Altså, og der er ligesom ikke noget, at ego er med, fordi egoet fungerer i samklang med en krop. Så det, der så sker, siger tibetanerne, det er, at når vi bliver genfødt, så indlejer de kvaliteter, som vi har udviklet, de indlejer sig ligesom i vores aura eller i vores bevidsthed som nogle dråber. De kalder det for dråberne. Og de dråber, de har den kvalitet, som man fik udviklet. Det vil sige, hvis man udviklede en høj grad af indre harmoni og fred,
jamen, så behøver man ikke at gøre noget for det. Så ligger det bare som potentiale. Det folder sig enormt nemt ud næste gang. Ikke også? Så deres holdning til det, det er, at der er ikke noget, der er spildt. Hvis vi ikke skulle nå at blive færdige denne gang, vi får det med os som dråberne, ikke? Som så folder sig ud, og så kan vi arbejde videre med det som en grundressource eller noget af den stil. Så hvis jeg skal prøve at relatere det der med himlen til noget, som jeg har noget erfaring med, så er det jo, at når vi er i kontakt med ånd, altså med væren, med esse, så træder vi ud af tiden. I Zen, der siger de, også til eleven, som sådan et kuren, som sådan en spirituel gåde, så siger de til eleven, vis mig dit oprindelige ansigt. Det ansigt, du havde før dine forældre blev født. Altså, det giver jo ikke mening vel, for det logiske sind som sådan. Men det betyder, kan man sige, det er, at når vi er hjemme i vores dybeste væren, så træder vi på en måde ud af tiden. Det vil sige, at vi træder ind i evigheden. Det dybeste i os er aldrig nogensinde blevet født og vil aldrig nogensinde dø. Sådan føles det. Vi bliver altså vores angst for døden forsvinder. Fordi vi erkender, at der er et oprindeligt ansigt fra før vores forældre blev født. Der er ligesom et aspekt af os, som bare er. Og det er først, når vi tager form, og når vi træder ind i vores ego-selv, når vi begynder at ego, at tiden opstår, så optræder fremtid og fortid, så har vi hundesvært ved bare at være i nutid. Så det der med himlen er for mig noget, der er her nu. Ikke også? Som er forbundet med at træde ud af tiden og ind i væren, altså ind i esse. Ja, jeg tror, det er så tæt, jeg kan komme på at svare på det spørgsmål. Så hvis jeg ikke skal blive sådan spekulativ omkring det. Og jeg har det bedst, som en god jyde har jeg det bedst med, kun at udtale mig om ting, jeg har erfaringer med. Ikke også?